Hej og velkommen til den her video. I dag der skal vi spille Skywars. I dag har vi faktisk Jeppe K's søn med, og det var mega fedt. I beskrivelsen. Det er lige meget. Ja. Så vi vil faktisk bare gå i gang med at gå ind i Skywars. Okay. Skywars. Hvis I ikke kender mig, gå ind på YouTube og søg på Jeppe Kaufmann. Det er min far. Han er fucking awesome. Thijs, hvad for en bane så har vi? Burn. Shout out til Jeppe Kaufmann. Okay, bare burn. Ej, jeg vil ikke brænde. Det går ondt. Spaxi, kommer du? Jeg er allerede. Det var mega ondt. Det er helt vildt. Burn. Okay, så er vi faktisk bare alle mod alle lige nu, fordi at det er... Okay. Ja, alle mod alle. Ja. Hov, forresten, så sad jeg faktisk lige og så mig Fuck, selv. hvor nice, man. Jeg har en dør, der er Lock of the Sea 1. Fuck, hvor awesome, man. Og der står Return to Spawn. Altså, I skal lige lære mig, hvordan jeg spiller det her, for jeg har ikke rigtig spillet det her spil så meget. Det handler om at samle ting, kisterne, og så dræbe hinanden. Okay. Det er PvP på øer. Ja. Og hej, Spaxi! Men hvad? Og du, alle de her ved tidsmarker også, Spaxi. Hvad så Spaxi? Du er ved siden af mig. Så ved jeg, hvor Fuck, hvor noget. Ej, hvor? Jeg havde ikke set, at vi var i gang. Vi har først lige startet. Jeg skal bare kalde mig Kasper K. What the fuck, man? Nej, det hedder ikke Kasper, det hedder Oliver. Oliver K. Han hedder altså Jeppe K's søn. Det er hans navn. Okay. Ja. Jeg skal sådan lige her. Okay. Boogie. Hey. Jeg er på YouTube og se på Jeppe K's. Skal du så skyde YouTuberen ned? Hvem skød YouTuber ned? Ja, hvem? Jeg så ikke. Jeg var lige ved at skyde Oliver ned. Det var tæt på det der. YouTuberen var lige i hvert fald i vand, ud at dø. Døde du? Ja, han gør. Jeg bukkede. What the fuck, jeg bukkede. Nå, Han er lige pludselig. Så lægger jeg bare helvede til, og så hænger jeg bare fast. Så falder jeg. Fuck, det er så mærkeligt. Oh my god, jeg har ikke mere skyde efter eller de. Ej, det var altså røvirriterende det der. Hvorfor fanden skulle jeg falde? Fordi det fucking bukker. Og jeg tror lige, jeg skal hente lidt flere bugs. Jeg var lige ved at skyde Oliver ned lige før. Det er så mega godt. Overhovedet ikke. Jo, det stod helt ude på kanten. Du var da lige ved at falde. Nej, jeg røg ind i dørkampen igen. Ja, du står ikke i hvert fald. Nej. Det var. Du kan lige så godt indrømme det. Ej, vi spiller faktisk sammen med en anden. En eller anden, der hedder Jonas. Han er bøs. Han er bøs. Og han elsker pøls. Gå væk. Det rimer virkelig meget. Han elsker pøls. Gå væk, Thijs. Nej, gider sgu dig. Nej, Cecilia. Jeg overlever. Du har diamondsvær. Hvor har du fået diamondsvær fra, din lille... Jeg der. Cecilie, sæt vand. Nej. Ja, men endelig. Du vinder nu. Det står som om Spaxi stadigvæk er i live. Nå, det er han også. Nej, jeg er... What? Det er bare dig i 2007, Jonas. Nej, du er i vandet. Det skal du ikke sige. Spaxi! Jeg får dig. Og skub Thijs ind i ilden, Spaxi. Jeg er på Spaxi. Ja, Jeg går allerede ind i ilden. Ja. Spaxi! Hallo, irriterende. Det dør Spaxi også. Hej, guy. Og du selv er ikke skader. Ja, okay. Det er faktisk allerede afgjort, Spaxi. Ja, tak for alt. Prøv at se hele midten. Fuck, der er meget lava. Hele midten. Vil jeg kigge på Spaxi, eller skal vi gå ud? Jeg gider godt at skubbe julemanden ned. Er det en julemand? Skub Ej. jule. Ja, det er julemanden. Eller nissen. Eller det er en nisse, mener jeg. Eller Batman. Batman. Det er Batman med en Nissehue. Ja, det er det. Med en Eller meget hvis han rører til slank mig. krop. Også mig. Nej, hvor er det irriterende Spaxi nogle gange. Det er helt vildt. Åh, for helvede. Okay, jeg fjerner alt ild nu. Det kan jeg ikke lide. Altså, jeg står bare og venter her. Han kan bare komme. Han kan bare munke dig. Okay. Eller... Vi ses, du. Ej!
Hvordan kunne han undgå at falde? Undskyld mig, buggede han bare på min skærm eller hvad? Nej, han landede lige på den mindste kant, man overhovedet kan. Det buggede også for mig. Det var ikke bug. Han landede bare på den mindste kant. Næste gang skal vi tage Guds, eller hvad den hedder. Jeg må egentlig gerne skyde mig for jeg rører egentlig bare lige ud. Så er det helt fint. Han skyder dig lige i røven om lidt. Jeg kan ikke lide at stå her. Fald. Okay. Mig? Hjælper på julemanden. Nej, overhovedet ikke dig. Hvorfor hæpper hæpper jeg ikke på på Jeppe K's søn, mand? Han er verdens sygeste. Jeg hæpper på Jeppe K's søn. Det der ikke, det er et quad jump. Julemanden, han skal sgu. Pas på. Han er swag og stil, han er sikkert også terrorist. Han vinder bare overhovedet ikke, for det er selvfølgelig mesteren af PvP. Nå, ja, Specs er døde. Selvfølgelig døde jeg. GG. Iskold. Okay, hvad for en bane tager vi? Guds. Ja, Guds, den er åben. Bum, jeg vil op. Ind. Sådan der, nu er jeg nemme. Ej, hvad var 8? 08, 1, 2, 0, 2. What? 08, 1, 2, 0, 2. Au! Det er ikke engang løgn. Der er mange Okay, ting. i den her, der er jeg altid heldig, fordi at jeg får kun godt. Ja, det gør jeg også altid. 1, 2, 3, 4 kister. Hvordan laver du lige det der? Der er en, der hedder Kugleminer. What? Nej, han er ikke inde i den her. Wow, godt armor. Pro armor. Jeg fik også bare lige et diamond sværd der. Jeg fik... Fik du diamond svær? Ja, så Jeg har også lige fået et diamond svær. Og nu kæft. Det har jeg. Og jeg har fået jernarmor og det der Skal jeg lige sige tårnes. noget? Jeg lavede sjov. Jeg har ikke fået diamond sværd. Det har jeg seriøst. Fuck dig. Jeg er bange nu. Altså, jeg har fået hjernearmor og alt muligt. Jeg har ikke fået en jernarmor eller noget. Jeg har fået mega meget. Og et jernsværd. Jeg har kun stensværd. Jeg har også fået meget. Jeg har fået stensvær. Jeg har også et stensvær. Mere armor. Mere dejligt med armor. Jeg skal blive mere dejlig armor, ikke? Det er det der, Det er hvor... rigtig dejligt, ja. Ja. Toby, Hvad? kunne du huske det der med... Pølser. Nej, det der med is der. Hvor is. Det smager godt. Og gæt hvem der er i midten nu. Men Hvad for noget med, Energy. Jeg ser bare, at du løber med det samme tilbage. hvad for noget med is, sagde du? Ses Energy. Nej! jamen hej. Hvordan går det? Saldig. Jeg hader dig. Du har ikke et skid i diasvær, må jeg se. Nej, ikke en skid, vel? Gå væk med dig. Det var tæt på det der. Det var din Mary, det der. Okay, jeg har ikke sådan en særlig sød Mary lige nu, vil jeg lige sige. Okay, Cecilia, lad mig dræbe ham. Og så sagde vi ikke var team, jo, så... Cecilia, så nu er han færdig. Sorry. Nej, det var irriterende. I'm so sorry. But I have to. Fuck. Energy. Nu har du sat vand og alt muligt. Ja, Energy. Beklager, Mary. Jeg løber. Energy, du er stød. Energy. Nej, hvor er det irriterende, det der. Hvad er det, der er så sjovt? At jeg så dør. Det er det, Cecilie skyder ham, eller slår ham ned. Skyder ham ned i, og så blokker jeg vandet for ham. Så han ikke kan komme op. Godt ramt, er det lige. Ja, det er rigtigt. Nå, hvornår gider I alle sammen at dø? Jeg skal bare lige starte med Cecilie, ikke? Og så er det Faber. Jeg er død. Energy. Altså, de er ikke døde endnu. Jeg løber. Okay, færdig. Du overlevede godt. Oh shit. Nå, ja, du er færdig, Faber. Nej, ja. Jo, ja. Jo, du er så. Ses, Tobias. Nej, for helvede. Desværre. Er det faktisk igen? Energy. Det der med vandet, ikke? Energy. Har du vundet 2 gange nu? Hvorfor er det så sjovt? Okay, lad os tage, Jeg blokerede Energys vand. lad os tage den her caves. Den er god. Nej, Energy, det må du virkelig undskylde. Ja. Beklager. Beklager. Jeg gad ikke lige at... Beklager, jeg elsker kager. Det var virkelig mest ikke, det var din Marys skyld.
Toby, Det er faktisk rigtigt. vi holder sammen. Det Mod vil Ja, Spexy. selvfølgelig går I på mig. jeg vil også gerne gå på... Af en eller anden grund, så stoler jeg ikke på Energy. Jeg tror, han var på mig. Jamen, det gør jeg sikkert også. Altså, hvorfor? Der er ingen, der skal Hvordan tror du, jeg har det? Jeg har lidt dræbt ham. Jeg stoler slet ikke på nogen. Jeg stoler selvfølgelig selv på. Jeg stoler på mig selv. Nej, Det gør jeg også. gør jeg også. Ej, det er tilfældigt. Oh my god, vi stoler på os selv. Det er bare Hvorfor kan jeg ikke sidde og blokke? Nej! Jeg kan til at gå ud over! Det var sgu Og jeg så lige en... Jeg så overhovedet ikke en bold, vel? Var det tæt på? Ja. Jeg kom lige til at gå ud over. Okay, Energy, jeg hæver på dig. Du er også den eneste, der går fra midt. Nej, jeg har virkelig god i. Energy, nu går Nej! Du er så dum. Ja, jeg er så dum! Hvem døde der først? Det var ikke mig. Ja, Okay, nu får overhovedet ikke dig. Det var slet ikke mig, der dræbte Energy. Fuck. Med Her. et æg. Her er Speedy Energy, MC så kan vinder. vi spectate dem. Her er Så ved Speedy jeg godt, MC hvem der vinder. vinder. Det gør Cecilie. Yep. Cecilie, hvor er Cecilie? Jeg kan ikke finde hende. Hun er der. Hvad så, Cecilie? Wow, shit. Cecilie, først skyd på ham, når han står ude på en kant. Ja, der er allerede en derovre i midten. Kaster du rådne æg efter? Ja, så fuck. Der er en over i midten nu, så I har tabt. Du skal skynde dig over, skynd dig over og løb hen på ham. Der er der masser af godt Han kigger armor. i kister. Hallo? Hop ned nu og bare flæk ham. Han har et diamondsværd dernede. Ja. Slå ham ud over. Det kan man Skyd ham. Tag de ting, der ligger i kisterne. Tag en snibbold eller andet, der Han ligger i hopper ned kisterne. til Ja, 6. What the hell? Jeg gad sgu da ikke dø af en mongol. En mongol, der hedder Diasvær. Så du så har mistet, fordi du fik ham ud over, så er det sådan rest in peace. Ja, okay. Jeg er ligeglad. Okay, jeg har plus 82, og Cecilie har minus 8. Thijs, prøv du lige at skrive et eller andet. Du har plus 280. Hvad er der? Hvad er minus 8? Altså, det er ikke fordi, Thijs er homo, vel, men han er altså heller ikke gay. Og det er heller ikke, fordi du er bøsse, vel? Du er bare bøsse. Det er heller ikke, fordi du er bøsse, men han er jo bøsse, så er det sådan lidt. Det er sådan lidt... Vittigt. What? Og der var lige et G-apple. Der er endnu et G-apple. Og der er 2 G-apples, der er et Iron Boots. Der er ikke nogen G-apples. Nå, hvordan klarer jeg? De klarer sig helvedes til. De går pænt langt til mig, for mig. Ja. Det går virkelig godt for Tobias, for han har en masse G-apples, så han har rimelig meget armor. Jeg har Hvad kan man se, hvad han har på sig? Ja. Nej, man kan ikke se, hvad han har på sig. Men han har et jernsværd. Cecilie, pas på. Bare roligt. Hvad, mister hun ikke liv? Nej, men der er ikke fall damage. Nej, nemlig, men der er ikke fall damage på. Det er virkelig nederen. Ja, så var hun sikkert allerede død. Ej, for så laver det, dør man ikke på. Nej, men hun havde sikkert mistet liv i forvejen. Okay. Kom nu, fight, man. Jeg forsøger at fight, men det går ikke så godt, fordi jeg tager ikke godt... Ligesom Knud. Nemlig ligesom Klo. Ja. Toby. Nej, Spoxy, det gider jeg faktisk ikke. Nej, Toby, skyd hende. Skyd hende nu, Cecilie. Cecilie, han havde fjernet vandet, så du kunne have skudt Ja, jeg kan godt lide, at du siger, Cecilia, skyd hende nu. Ja, han er også noget af en pige, så det er sådan lidt. Ja, nej, Cecilie. Ah, okay. Ikke så klogt. Nå, okay, hun fik det igen, så er det fint. Cecilia, sæt lava. Sæt lava på de der bloks, han har sat der. Godt. Nej! Ah, okay. En snibbold. Hop ind i vandet. Faber, du er så død. Okay. Energy, vi tager Faber i næste runde, for han har... Nej, det er alle mod alle, det sagde I selv. Og ja, hvem var det? Var det dig og Energy, der prøvede, og Cecilie, der prøvede at team på mig i den der runde der? Jeg teamede sgu ikke med ham. Det var mig, der plukkede ned. Burn. Så vi prøver en, vi ikke har prøvet før, så. Eller lad os prøve en, vi ikke har prøvet i dag. Speedy Burn. eller sådan. Vi har prøvet speed. Burn, det var den, vi prøvede først. Det var den, jeg vandt helvedes til godt, fordi at Thijs. Hvor er jeg? Brændte Thijs ihjel. Ja. Burn. Okay, der var lige 80 sekunder. Skal vi ikke tage en sidste runde der, så slutter vi? Jo. Så er det også nok færdigt. Skal vi skal også lade- teste...
Vi skal jo heller ikke lave sådan en super lang. Skal vi ikke tage speedy også? Okay, så er vi i sidste runde, guys. Og jeg vinder den her selvfølgelig. Nej, det her det er ikke sidste runde. Ah. Kan vi tage en bagefter? Du Kan vi taber ikke den tage her. en runde bagefter? Du taber den her. Svær og lidt iron armor uden... Thijs, skal vi ikke tage en runde til bagefter den her? Nej, Desværre. Nå. Hvem vinder? Spexe taber. nej. Selvfølgelig er det mig, der vinder, mand. Det er koldt. Nå. Jeg Spexe. Jeg har ikke engang fået noget svært. er heller ikke mig. Jeg får mega gode ting. Spexe, din lille idiot. Jeg har set dig. Fuck. Skal du skyde mig? Så. Hvem skal skyde dig? Så jeg må egentlig gerne skyde for mig. Det er helt fint. Altså, jeg kan ikke lade det bare stå og klare på mig. Hej. Okay. Hvad så? Hey, Hvordan går babe. Så. Ja, okay. Ej, fuck. Hej! Nå, kunne du også det, du gjorde med mig egentlig? Skal jeg egentlig også lige nå det? Det kan du ikke nå. Ej, jeg kan ikke se noget, for jeg er bok. Thijs. Vil du virkelig gøre det her? Er vi venner? Ej. Jeg laver en rigtig sikker bro. Ja, hej Tobi. Der er to, der går med mig. Fuck, hvor dejligt. Hvad sker Jeg blokke mit der? eget vand. Thijs, jeg var ved at blokke mit eget vand. Jeg har ideen, at Thijs han kun går efter mig lige nu. Nej, jeg sidder og kigger på... Jeg sidder og kigger rigtig farligt på mig. Han slår efter mig. Jeg tror bare, han står og venter sådan hele tiden. Nej, Så. han står og slår på mig. Din lille idiot. Hej Tobi. Ja, jeg ramte Cecilie. Nej, ikke vandet. Vandet, det fucker mig op. Ja, der er et hul her. Så stiller vi den der. Fuck, det var egentlig godt ramt, det gør Cecilie. Jeg ved ikke, hvem jeg skal tage. Hvem er tættest? Det er lidt faktisk dig, men du kommer ikke sådan, så det er faktisk fint. Nej, det er vand, det fucker mig op. Sådan der. Nå, der går Cecilie. Det er Cecilie. Jeg ved. Au! Lad være. Tak. Det her. Jamen, det var der så lidt. Au. Var der mere? Ja, jamen, det er nok. For jeg har... Nu er der ikke noget andet. Lad mig lige spise. For helvede, gå nu væk. Nej, Thijs. Slap Fordi af. Thijs, på skal være sur. Jeg ved godt, jeg har drættet dig rimelig meget. Det må du også undskylde. Men jeg gjorde det. Jeg nød det. Nej! Ses! Nej! Så er det bare Faber. Jeg har lidt dræbt ham. Og vil du også virkelig have en omgang? mig. Jeg gider ikke have nogen. Spexe, du er i live! Nu skal jeg sørge for, at du ikke er i live. Det kan du ikke. Jeg er på. Det kan Du jeg er da. afrikaner. Jeg er Du afrikaner. sørger bare for, at jeg ikke er i live. Det har jeg det fint med, for det kan du ikke. Det er du dårlig til, Thijs. Nej! Thijs. Ja, desværre. Hvad? Du er Thijs, ikke, eller hvad? Prøv at kigge, Tobi. Kig på mig. Ej, please, Thijs, kan vi ikke tage en runde til? Nej, det kan vi sgu da ikke. Er Bare en Tobi? runde. Tobi, kig efter mig. Er du stadigvæk nede i vandet? Hvordan er du kommet op? Hvordan fuck? Så er du bare lige pludselig kommet der. Hvad så, Thijs? Og så... Du har da overlevet mig indtil videre. Nej! Jeg havde virkelig lidt liv. Thijs, jeg havde før vandet røg ned, ikke, så havde jeg blokket mig op. Og der var der så Der pisseprovokerende. var nemlig sat en søjle på grund af det der lava også. Så jeg kunne blokke mig op igen. Cecilie, vil du ikke også sige, at vi skulle spille rundt til? Jo. Ikke flere runder. Tør du kaste alle? Cecilie. Jeg står og kigger på Cecilie lige nu. Ja, jeg vinder. Cecilia, du har ingen bukser på. Ej, hvor frækt. Alt var frækt. Og hey, du ligner en idiot med det der, du har på. Mig? Ja, og hun Jeg har er ingen bukser på. dejlig. Jeg er fucking dejlig. Han ligner min far. Du er lidt det, så din egen far. Hvad? Du er lidt det, så din egen far. Ja, Jeg det ser- gør jeg tit.
Er I klar på, at jeg vinder det sidste game, guys? Sådan der. Hvem vandt? Det gør Cecilie. Hvad? GG, Cecilie. Fuck! GG, igen. Skal jeg sige noget? Jeg havde halvt liv, da jeg gik på hende. Nå, ja. Nej, ikke flere runder. Desværre. Det var sidste runde. Please, en runde. Thijs, du sagde den dårligt til det der med at trappe en. Ja, fuck, hvor var jeg bare god, hva'? Heldigvis var der den der stone ting. Den Toby, der jeg kan. stensøjle. Nå, vi slutter her. Okay. Ses, guys.